det er fint at gå her, end de andre to gør ikke. Jeg også fint at gå her. Jeg synes, man kan være meget kreativ på sin egen måde. Jeg synes, man er meget sig selv. Og bare sådan, at den man er, det kan jeg godt lide. Nå, og ved I hvad? Nu skal vi høre historien om, da lille Madsens hus blæste væk. Vi leger. Ja. Og laver ting sammen. Ja. Og spiser sammen. Ja. Jeg leger med legetøj. Nogle gange er det, at eller jeg pude komme derinde. Også mig. Så med mine venner. Og så når vi har lavet, så skal vi have mindfulness, og så når vi har haft mindfulness, så skal vi over i børnehaven om eftermiddagen, og skovtrollene skal blive på fritidshjem. Det bedste ved Nørre Skovhus er naturen. Ja, naturen. Natur er dejligt. Ja. Og når vi lige er kommet over på Nørre Skovhus, så skal vi altid være udenfor først. Man bliver meget glad. Man bliver sådan lidt mere, hvad skal man sige det, man bliver mere vildagtig, hvis man kan sige det sådan. Ja, man bliver mere frisk, ja. Man bliver mere frisk. Okay. Tak fordi I gad at komme.